Det her, det er starten på en af de gamle ingeniørtunneller, vi har her i Aarhus. Den er fra 54, og den er delt op i 2 sektioner. Vi går ned i det, vi kalder den øvre tunnel. Nu ligger den så også i det øverste lag, men den er så også anlagt sådan. Den er nedgravet herfra og så ned til lige efter gågaden. Og når vi kommer ned i gågaden, så er det en gravetunnel, der ligger hele vejen ned til svømmehallen i Spanien. Den er i alt 650 meter lang. Den har været brugt af forsyningerne siden den blev anlagt, og i gamle dage havde man jo noget, der hed Aarhus Kommunale Værker, og før den havde noget, der hed Aarhus Belysningsvæsen, sådan noget, så den har været brugt både til strøm og bygas og fjernvarme, og hvad man ellers skulle finde ud af, telekabler osv. osv. Alle former for sådan noget infrastruktur, det har ligget hernede. Nu laver vi den så om til en ren fjernvarmetunnel. Jeg skal lige holde armen indenfor, ellers det bliver de revet af, når vi passerer det her. Kom ind i det tunnelafsnit, der fører over den sidste del under banen, og så over til det gamle Aarhusværk Midtkraft, der ligger herovre. Der vil man se, at der er sådan en lille trælle med skudhuller i. Den er fredet, fordi det bliver benyttet de her små tunnelting og nogle rum og ting, og så er der været nede af frihedskæmperne under 2. verdenskrig. Så der har været en skudkamp, hvor nazisterne de nok har forsøgt at fange nogle frihedskæmper hernede. Hvor er vi så nu? Så nu er vi nede i svømmehallen nede i Spanien. Inde i ankomstområdet, vil jeg lige sige.